'tis the season for pleasing. What happens here stays here. Næste gang I kommer til inderbanen, så starter vi startkommando. Klar? Et. 2. Kør. Så gik starten. Med Golden Sky var lige lidt tøvende i startmomentet, men det er jo heller ikke tit, den har set nogen ting herude, tror jeg. I hvert fald ikke, når der både er lyd og folk, der står ved banens kant. Men den kom glat afsted. Det gjorde nummer 2 Lopez. Så nu skal de pace hinanden frem mod udkendelsestiden, som altså henholdsvis er 4 minutter og 50 sekunder for nummer 1 Golden Sky og 4 minutter for nummer 2 Lopez. Har vi nået halvdelen af tiden, hvis Lopez den skal godkendes, og Lopez og Sara Høgborg skal måske til at se, om der kan komme lidt mere fart på den, hvis den skal godkendes. Golden Sky har lige 50 sekunder mere at give af, men Lopez og Sara Høgborg skal i hvert fald lige til at se, om der kan komme lidt mere gang i den, så vi kan få den godkendt. Forhåbentlig kan de pace hinanden lidt til at få farten lidt op, således at vi kan få begge godkendt. Ikke mindst Lopez, som jo altså er lidt bagud allerede fra starten på sekunder 50 af slagsen. Men nu går det også lidt stærkere, så lad os håbe, at de kan nå op. Men nu ser det godt nok ud, som om der er lidt langt til mål for Lopez til at nå de 4 minutter. Nu runder vi snart de 3 om et lille øjeblik.
svinger de ind på det lige. Og det kommer desværre til at knibe alvorligt for Joe Lopez, og spørgsmål om Golden Sky kan nå sit tidskrav på 4 minutter og 50 sekunder. Nu er der kun et halvt minut til vi runder de 4 minutter. Så er de 140 meter frem mod målstregen, hvor der går 3 minutter og 50 sekunder. Det bliver desværre nok ikke Lopez, der når i mål inden for tidsgrænsen, men Golden Sky skal nok nå det. Golden Sky så lige lidt mere at give af, men de har i hvert fald opført sig fint og eksemplarisk hele vejen rundt. Der manglede lidt fart i Lopez. Golden Sky, hvis den holder sig i travl, skal den nok komme inden for tidsgrænsen. Her er det så nummer 2 Lopez, der sker målstregen.